Og så står jeg ved anlægget, som jeg talte om for et øjeblik siden, der kan rense vand. Godmorgen Jesper Ellegaard, direktør i Pure H2O, som har lavet det her fantastiske anlæg. Og du siger, at du kan rense vandet fra springvandet i Tivoli, så jeg kan drikke det. Ja, det postulerer jeg. Og det kan du på den her maskine? Det kan jeg sagtens. Poul, du skal lige fortælle os, hvad er det her? Heroppe ser vi solceller, cirka 14 kvadratmeter. Ja. Ud af dem får vi kraften eller energien til at drive det her vandanlæg, der er herinde. Med en meget gammeldags, men en meget robust pumpe, som trækker vandet igennem nogle membraner og nogle filtre. Ja. Og ud kommer rent vand. Vand, der er renere end det, der kommer ud af vores tappehandler derhjemme. Og det er et anlæg, som kan bruges i de områder af verden, hvor man ikke har adgang til rent drikkevand. Correct. 1 milliard mennesker har ikke adgang til rent drikkevand, og her er der en løsning. Den her skal til Tchad. Det skal 2 andre, vi har lavet også, og arbejde ved nogle hospitaler, og den her laver 12.000 liter per dag, bare ved solens kraft. Så solen laver energien, den laver strømmen, det ryger ned på nogle batteripaks, der ligger hernede i de her kasser, og det vil sige, at den kan køre om natten også, selvom solen ikke skinner, og stå og lave 12.000 liter i døgnet. Samtidig med, at vi producerer i løbet af dagen, så lades de her batterier op, så den kan køre om natten også, hvis man har lyst til det. Hvorfor har du kastet over at lave sådan noget her? Godt spørgsmål. Jeg kommer fra en helt anden branche, men et eller andet sted, så har det taget lang tid at blive enige om med mig selv om, hvad der giver mening for mig. Og det her med at lave vand til dem, der har behov, de kan så findes i mange forskellige steder i verden. Det giver stor mening. Så derfor har jeg kastet mig med stor ildhu over det her sammen med mine smede og mine medarbejdere. Ja. Og har lavet samarbejde også med WHO og sådan noget, for de her anlæg. UNICEF og så videre, ja. Jeg synes, du skal prøve at starte det op for os en gang, og forklare os, hvad det er, det gør, fordi hvordan laver man beskidt vand til rent vand? Ja. Jeg trykker på knappen, eller jeg forklarer lige først. Ja. Man trækker vandet fra den der sø derovre. Ja. Det ser ikke for godt ud. Det kommer ind i den sorte slange her. Det kommer ind i den sorte slange. Yes. Så vi trækker vandet op igennem nogle filtre, nogle forfilter, noget membranværk, som er altså lidt teknisk, en UV-lampe for at være fuldstændig sikker på, at mikroorganismer er døde, og ud kommer 1.000-1.200 liter per time af den blå slange, og så kommer der wastewater 1.000 liter ud af den røde slange. Prøv at starte. Jeg prøver. Og det den gør, det er altså den suger det beskidte vand, og det kan være rigtig beskidt. Det kan være meget beskidt. Det kan være rigtig beskidt. Der kan være arsenik i Bangladesh for eksempel. Der kan være overfladevand, som har alt muligt skidt og kras i. Så vi kan faktisk fjerne alt og lave det til rent drikkevand. Det er jo fantastisk. Nu har vi taget det her. Nu tager jeg de her glas med over. Nu skal vi se jeg skal lige skrue på en knap her for, at det er det her, det er altså vandet fra Tivolisøen, og det er det samme vand, som nu bliver pumpet ind i maskinen her og renset fuldstændig igennem, og så kommer det ud herovre. Der er 2 slanger, Jesper. Hvad er den røde? Ja, det er beskidte vand. Okay. Det er sådan over... Vi skal tage det fra den blå. Vi skal tage det fra den blå. Ja. Så det her, det er vandet det kommer det ud fra den der. Ja. Sådan. Og det siger du, det er renset og fuldstændig rent og klar til at drikke nu. Sammenlignet med det her, som er derude. Det er rigtigt. Jeg tør godt. Tør du? Ja, selvfølgelig tør jeg det. Godt. Det smager dejligt. Det er fint. Det bedste er, at vi kan faktisk lave vand til under 2 øre literen. Det er helt fantastisk, synes jeg. Under 2 øre. Når du går i et 7-Eleven eller Shell, så giver du 14 kroner for en halv liter. 2 øre eller derunder for sådan en liter. Og de her anlæg, nu skal I have 3 afsted til Tchad til nogle hospitaler, fordi der er problemet, at folk dør på hospitalerne af dårlig vand. Faktisk er det sådan, så af hele verdens hospitalsindlagte, der er hver anden hospitalsindlagt på grund af manglende adgang til rent vand. Hver anden. Det er altså ret store implikationer, hvis man renser vandet. Og det er relativt let at rense vandet. Så du har gået og udviklet på det her anlæg. Nu er det blevet sat i produktion. De er på vej ud i den store verden. Har du nye projekter? Ja, vi har en kuffertløsning, hvor man faktisk kommer gående med sit vandanlæg i en kuffert. Og det er lidt interessant, når man skal være meget, meget mobil. Militæret går fra meget store installationer til meget små og meget mobile installationer. Så det skal de nyde godt af på et tidspunkt. Ligesom forskellige grupper, der går ud og tæller hvaler og giraffer og hvad ved jeg, har sådan nogle små anlæg med. Og der er sådan et foldbart solpanel med. Det her, det er noget af det, vi kan i Danmark. Det kan vi. Gå og tænke os om og opfinde sådan noget her. Tusind tak for besøget og held og lykke med det. Tak for det. Skål.